En søndag morgen for mange år siden var jeg ved at gøre en hyggebakke klar til min datter. Jeg havde lige sat tekanden på bakken, og den sendte en krydret duft til mig. Der var ristet brød og ost, og jeg manglede bare marmeladen. Og i samme øjeblik, som jeg tog fat i glasset, så havde jeg på fornemmelsen, at jeg ville tabe det. Og et brygte af sekund efter sagde det vang i gulvet, og det spredte sig ud som en eksplosion. Og jeg stod og gloede, fordi jeg kom til at tænke på, hvorfor havde jeg ikke holdt fast, hvorfor havde jeg ikke klaret at holde fast i glasset, når jeg nu havde på fornemmelsen, at jeg ville tabe det. Og dengang vidste jeg ikke, hvad jeg ved i dag. Nu ved vi fra hjerneforskningen, at sanserne, altså vi ser og hører, lugter, føler langt hurtigere, end vi tænker. Vi kender det fra fodbold og håndbold. Målmanden eller målvogteren kan jo ikke stå og tænke, så nu fik han bolden, og nu spiller han derover, og nu gør han sådan. Hvis målmanden tænker, så får modstanderne mål. Det er noget, man gør med kroppen. Man gør det hurtigere end lyne. Og det, at vi fornemmer, før vi tænker, det kender jeg fra børn. Mange små børn, de tænker ikke. De er ikke bevidste om det, de gør. De gør det bare helt på fornemmelsen. Og så er det jo altid spændende at spørge dem ud, hvad tænker du? Og så kommer de til at tænke på noget. Det er det, samtalen virker på. En dag skulle jeg ud i en børnehave, og jeg havde aftalt med pædagogerne, at vi skulle arbejde med farver. Og det er jo det, jeg kalder farvesprog. Da jeg kom ud i børnehaven, fortalte jeg dem om en dame, jeg havde mødt i en blomsterhandel. Jeg skulle ind og have en buket blomster. Og da jeg kom ind i butikken, så sagde jeg, jeg skal have tre af dem, og tre af dem, og tre af dem, og noget af det grønne derovre. Og så havde damen sagt til mig, de passer ikke sammen. Hvad siger hvad? Ja, farverne, de passer ikke sammen. Jeg siger, hvordan kan du vide det? Hvordan ved du, at de ikke passer sammen? Det kan man mærke, siger hun så. Jamen, altså, hvordan? Ja, det kan man ikke forklare. Og da jeg har fortalt det til børnene, så sagde jeg, er der nogen af jer, der har oplevet det, at der er nogen, der har sagt til jer, at farverne ikke passer sammen? Så var der en af børnene, der med det samme sagde, det har jeg. Min mor siger tit, det tøj kan du ikke have på, for de farver passer ikke sammen. Og så var der en anden, der sagde, min far og mor, de snakker meget højt, de har lige fået nye møbler. Og min far, han ville hænge maleri op, og så sagde min mor, at det passer i hvert fald ikke sammen. Så siger han, det passer da meget godt. Jamen, farverne passer ikke sammen. Jeg siger, er det sådan, at nogle farver passer godt sammen, og nogle andre gør det ikke? Og det kunne børnene jo ikke svare på, men så var jeg nødt til at finde en anden måde at sige det på. Så sagde jeg, er der nogle farver, der er gode venner? Og nogle farver, som næsten kommer op og slås? Det kunne de heller ikke svare på. Så var jeg nødt til at vise dem. Så tog jeg malede en farve op på papir og sagde, og nu kommer der så en anden farve her. Og så begynder de at lege sammen, og så bliver de jo blande. Og så siger jeg til dem, er de gode venner? Ja, siger de. Og så skød vi os langsomt ind på, at når farverne passer godt sammen, når de er gode venner, så lyser de. Og når de kommer op og slås, så bliver de grå. De bliver knækket og bliver ked af det. Og jeg viste eksempler på rød og grøn og modsatte farver, komplementære farver. Og hver gang så satte vi ord på, hvad det var, der skete. Så skulle de prøve selv. For man har ikke lang tid, når de er 4 år og 5 år. Så
skal der ske, når de skal gøre, de skal røre ved det. Og så fik de simpelthen udfordringen. Kan I finde nogle farver, der er gode venner? Og et andet sted på papiret, så prøv at finde nogen, der er ikke så gode venner. Og så gik der gang i malerværkstedet. Og jeg kan sådan indeni huske, at jeg stod sådan og krydse fingre og siger, bare de dog har forstået, hvad det er, jeg mener, fordi det er ikke så nemt at forklare. Men de maler løs, og da de er ved at være klar, så sætter vi billederne op og laver en udstilling af dem. Og så kigger vi på vennefarver og på fjendefarver. Og da vi har kigget på dem, så tager jeg en pensel og noget vand. Og så har jeg jo mit første billede, så fiser penslen op og begynder at male hende over det hele. Så kigger jeg på hende og siger, vil du godt lige stoppe, hva'? Og så siger jeg til børnene, det er altid sådan, når jeg får en pensel i hånden, at så siger den, ja, nu skal der males. Og så fiser den rundt i billedet og ødelægger det hele. Og så er man nødt til at sige til den, vent lige lidt. Jeg skal nok sige til dig, hvad du skal. Og så skulle de jo til at male med vand. Så måtte jeg jo minde dem om, at de skulle lige snakke med hånden først. Og det virkede. Alle ungerne sad og sagde til hånden, nu venter du lige til, jeg siger dig, hvad du skal. Og så gik de i gang. Og virkningen var der også. De havde fået ringet hånden op. Og de var virkelig ude nu og lægge mærke til, hvad det var, der skete. Bagefter, så startede vi en bog op. For mange børn siger, nu er det færdigt, og så kan de ligesom ikke røre ved billedet. Men bogen, den har jo mange sider, det vil sige, når man er færdig med den ene side, så bladrer man om, og så kan man fortsætte om i den næste. Og for de små, som ikke sådan kan tegne et menneske, eller en ræv, eller en ørn, og sådan, der gjorde vi det sådan, at de fik en udfordring, når de kom om på side 2. Nu skal du finde noget, der er meget farligt. Og det skal du gøre hen i bladene, hen i kassen derinde. Så lå der en masse magasiner og blade og bøger også. Og de skulle så bladre i dem og finde det, de synes var mest farligt. Dem, som kunne klippe, skulle klippe billedet ud. Og dem, som ikke kunne klare en saks, de skulle rive siden ud, og så komme hen med den, og så hjælpe de voksne med til det. Og i løbet af halvanden time, så kunne vi snakke om farver på en helt, helt anden måde. Og vi kunne lege med dem. Og børnene snakkede med billederne. Og da jeg var på vej ud af børnehaven, var der en af drengene, som var på vandring. Han gik fra den ene voksne til den anden, og rakte sin bog op og sagde, vil du læse bogen? Og nogle af de voksne, de vidste jo ikke, hvad det var, de havde lavet. Så hvis de var lidt langsomme til at læse den, så kunne han læse den for dem. Og så bladrer han op i bogen, og så begynder han at fortælle. Og lige pludselig, så har børnene jo ikke bare hørt om farverne. De har ikke bare fået at vide, det passer ikke sammen. Når de har prøvet det selv, og de har set, mens de gjorde det. Og vi ved fra forskningen, at når man ikke bare hører, men også ser, og gør noget, så lærer det sig i hukommelsen, og endda i langtidshukommelsen. Så man kunne godt sige, at det på en måde er forudsætning for rigtigt at lære noget.